Det var så det. Det, jeg har gjort herinde, det er, at jeg har sat et lille klistermærke med musen, og så ud for har jeg skrevet, at Media Mouse var her fra 2016 til 2020. Og det er ment som et lille minde, og det er noget, jeg har gjort med alle de virksomheder, jeg har haft igennem tiden. Når vi har flyttet for et eller andet legemål, så har jeg altid sat et lille minde et eller andet sted, ofte oppe under loftplader eller sådan noget. I hvert fald et sted, hvor jeg vidste, at det ikke ville blive malet over forløbig. Men omvendt ville sidde der og kunne sidde der et pænt stykke tid, og måske en gang i fremtiden blive fundet af nogle andre, som synes, at det er meget skægt at se, at okay, der er en eller anden virksomhed, der har ligget her, for eksempel fra 2016 til 2020. Og nu skal jeg altså af med jakken, fordi imens jeg har været det andet, så er det blevet tonsevarmt herude. Solen den buller ned, så ja, vi går imod en sommer nu. Det er nok ganske godt timet, at det er ved at være sommervejr efterhånden, fordi jeg kunne lige konstatere, at lynlåsen nu også er gået i stykker på min vinterjakke. Jeg har også to lommer, som der i forvejen var gået hul i. Men ja, den har også holdt rigtig godt og rigtig længe, men nu er vi til synligheden nået til afslutningen af dens tid. Og det her er faktisk også afslutningen på denne her del af vloggen. Den stopper der, hvor den faktisk startede. Det er blevet til 168 afsnit, skudt over lidt over 3,5 år. Og jeg startede oprindeligt denne her vlog, fordi jeg synes, at der manglede sådan et lidt nuanceret billede af, hvordan det var at være iværksætter på godt og ondt. Der var en masse løvens hule for eksempel, andre former for udsendelser i tv, som mere viser et glamourøst, succesagtigt billede af, hvordan det ville være at være iværksætter. Eller også så var det den modsatte grøft, så var det, at folk var simpelthen gået på røv og albuer over ved at skulle få huset hjem og sådan noget. Jeg synes, der manglede noget, som var sådan midt imellem, sådan som ja, mere end 90% af alle danske iværksættere har det. Og derfor så besluttede jeg mig for at lave vloggen. Jeg ville egentlig godt have startet den sådan helt fra starten af en virksomhed, men se lyset af, at Media Mouse allerede var i gang, så kunne det jo ikke ligesom lade sig gøre. Men til gengæld så stod vi netop over for at skulle flytte fra Solvang, hvor Media Mouse lå på det tidspunkt, fordi vi simpelthen var løbet tør for plads, og havde forelsket os i det her ledige lejemål her på Hejervang. Men vi havde faktisk ikke skrevet lejekontrakten under endnu, og hvis du har set nogle af de første afsnit der i vloggen, så ved du også godt, at det var jo først i afsnit nummer 5-6 stykker, at jeg begynder at snakke omkring, at vi skal indgå den her lejekontrakt. Og det var lidt sat, men altså, jeg vidste, at vi med rimelig stor sandsynlighed ville rykke ind her. Så derfor så er denne her lokation altså også starten på denne her vlog. Jeg vil benytte lejligheden til at sige tak til dig, der har fulgt denne her vlog. Og hvis du lige er startet med at se den, med det her afsnit, jamen så har du 167 andre afsnit til gode, plus en masse byggeprojekter, hvor jeg bygger robotter og arkademaskiner. Så der er masser af videoer at sidde og kigge på. Der er over 200 videoer på mit YouTube-kanal. Jeg vil også sige tak til kunder, samarbejdspartnere, leverandører, venner af huset og ikke mindst mine rigtig gode kolleger, jeg har haft igennem tiden her i Media Mouse. Og navnlig til min familie og de venner, som har stået bag det og fulgt
hele det her projekt. Og nu skal man huske på, at det kan godt være, at vloggen her, den kun har kørt i 3,5 år, men MediaMouse rundede jo 21 år den dag, at MediaMouse officielt blev solgt til Red Hill. Så ja, det er rigtig mange år, som jeg har brugt på den her virksomhed. Og det er der selvfølgelig også med et lidt tungt hjerte, at jeg sidder her og runder det her kapitel af, og siger, jamen, nu er det officielt slut med MediaMouse. Til gengæld, så vil jeg sige, at jeg ser det positivt også, på den måde, at MediaMouse er rykket over og blevet en del af Red Hill, og medarbejdere, kunder, også mange af vores leverandører, er rykket med derover. Og så også, at der var engang en meget klog mand, som ja, desværre ikke er blandt os mere, men en, jeg har set rigtig meget op til. Han hedder Steve Jobs. Og ja, jeg behøver nok ikke forklare, hvem Steve Jobs er. Men han sagde engang i en tale, at nogle gange, så skal det gamle væk, for at der kan blive plads til noget nyt. Og det er sådan, jeg også ser det. Nu er MediaMouse rundet 21 år. Jeg har brugt 21 år af mit liv på MediaMouse. Og nu er det måske også netop tid til at rykke videre til noget nyt og spændende. Men jeg vil også sige det sådan, at det er jo ikke 21 år, jeg har set som spildt overhovedet. Tværtimod, det har været 21 rigtig spændende år med opture og nedture. Men i alle tilfælde, så er det i hvert fald en tid, jeg bare fremadrettet vil kigge tilbage på med et kæmpe smil på læben. Det her, det er hvor MediaMouse det startede for mange år siden. Det er 10 kvadratmeter værelse hjemme i min egen lejlighed i Allerød. Og her hvor vi står nu, det er så også stadig i Allerød, men det er hvor jeg flyttede MediaMouse hen efterfølgende. Herop. Til det første afsnit af Grafisk Nørd. Time flies, make love to one day time. I can't get enough, cause it's you that I love. I got to have it, you that I yearn for. So high,
Var det for langt, Peter? Det var helt perfekt. Okay. Det tror jeg. Peter mener, det var perfekt, tror han. Hvad siger Stephanie? Jeg siger aldrig noget. Hvad, højre, lige, venstre lige ud af højre? Højre. En god co-driver, jeg har fået på mig.